Hey, lad den lige være, den der. Jeg har sagt, at jeg ikke bryder mig om det. Sen forlæste med Multbits. Nå, ja, du er ny. Ja, jamen det sker jo ligesom en gang imellem. Hvad er det nu, du hedder? Ja, det er et meget godt sted at starte, ikke? Jeg hedder Inge. Ja, okay. Hvad hedder du sådan rigtigt? Den er altså god nok. Så hvad er det, der sker her? Det sidste, jeg kan huske, er... Jamen, vi får ligesom som regel at vide, at vi skal fortælle, at verden er gået under, og de gamle vil ligesom gerne have den der historie om, at vandet er steget, og det bliver en anelse bibelsk. Jeg hedder Nora forresten. Ligesom ham fra Bibelen. Mm. Hvad er det for et sted? Har jeg været her før? Der sker ligesom nogle forskydninger. Er du fra det der sted ved søerne? Der får vi ret mange fra. Hvorfor er jeg endt her? Hvorfor lige her? Er du ikke vågnet på den der asfalt en derovre? Ja. Jamen, det er ligesom meningen, det skal være det der rådhuspladsen. Altså, jeg ved ikke, hvad det er. Ved du, hvad det er? Jamen, der er ikke ligesom så meget af de der buske derovre, så ja, du må hellere komme med op på morgen. Men altså, hvad skete der? Hvorfor er der stadigvæk træer her? Er der stadigvæk nogen tilbage fra den gamle verden? En dag var der en mand, der besluttede sig for at lave en mønt og handle med det, i stedet for at handle med æsler. Og så skete der en masse ting. Og nu er du her. Du skulle hellere tage at hjælpe mig med dem her. Ja. Du kan bare lægge dem i bunken derovre. Du må endelig ikke tro, at det bare er sådan en ødemark, eller hvad man nu kalder det. Vi har stadig lidt af hvert, der virker. Der er mange af de gamle kældre, der stadig er intakte. Hvis du lige kommer med. Ja, kom. Bare kom med. Hvordan kan der så ikke være lys? Det virker som om, den der verden, I har bygget, er lidt mere holdbar, end I var. Noah er nok hernede. Han er her som regel i hvert fald, men du er velkommen alligevel. Noah er ligesom... Ja, ligesom mig. Og alle mulige andre. En ny? En ny. Jeg lavede bare en, ligesom du er hjemme. Tak. Jeg ved det ikke. Jeg synes måske, det er det anelse mærkeligt. Hvad er mærkeligt? Alle de her gamle ting. Bruger I dem overhovedet? Sikkert en hel masse nyttige sådan en... Ja.
Der er ingen forbrænding uden røg. Vi betragter tingene her som et slags overskud fra de dødes tid. Vi lader dem ligge. Det er ikke til at sige, hvad det kan lede til. Har du nogensinde været i Berlin? Jeg har altid gerne vil tage til Berlin. Det kan være meget godt at genstarte. Man kan beholde sit sprog og sin viden, men man kan slippe på bagagen. Wow. Wieder im Meer. Krasner, Kishnagel. Simpelthen næsten. Altså... Stop. Lige med det samme. Jeg forstår ikke. Kæft, godt ud. Snømmersnæster. Jeg forstår ikke.